skal vi prøve sådan noget. Og jeg prøver lige at trykke A. Navn, man skal skrive sit navn. Okay, det blev cute og fedt. Lad os se det. Og vi prøver lige igen. Skriver vi det baglæns? Men jeg kan godt lide de der bukser og trøje. Nej, ikke trøje. Bæltet og sådan noget. Så ja, jeg finder lige sådan noget nyt, vi kan prøve. Sådan en tab-en. Hvor lang tid så tager for mig at tage på Nordgarden? Jeg er over halvvejs. Og 20 sekunder og 20 sekunder og et minisekund. Det var rigtig godt. Så jeg finder lige noget nyt. Sådan en, like en 5'er, burger, en 4, pizza.